Paul og Fritz. Nej, der er Gud. Nej, du må ikke gå, søde Kjeld. Nej, søde dejlige Kjeld. For helvede altså. Hvor ser du dejlig ud, Kjeld. Tak. Og tillykke med din lille undervisningsklub, ikke? Ja, søde Kjeld, vi kunne slet ikke kende dig med tøj på. Altså. Gud. Jamen altså, er det ikke rigtigt med årene, så ligner Kjeld mere og mere Mick Jagger? Nej, men altså, der er mange, der ikke ved det, men vi er altså nudister sammen med Kjeld, ikke? Og så tager vi på mange rejser sammen med søde Kjeld, eller slikke Kjeld, som mange kalder ham. Ud til diverse au pair-messer og sådan, ikke? Og det kan Kjeld godt lide, så giver vi ham nogle au pairs, ikke? Han er jo kommunal ansat. Der er ikke så meget at råde med, vel? Men altså, det kan jo godt være, at Mick Jagger har sådan lidt vildt ry, ikke? Men altså, Kjeld, han er altså meget vildere, skulle vi helt til at sige. Og tak for sidst, det gik jo helt amok, ikke? Jo. Var det Manila, eller hvad? Ikke? Der kom nogle betjente og hentede Kjeld og sådan. Det var lidt vildt, ikke? Men søde Kjeld, nu skal du bare gå ned og nyde festen. Jamen. Skal vi ikke lige råbe hurra for søde Kjeld, der driver FOF Gentofte? Ja. Søde Kjeld, længe leve! Hurra! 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 Ja. Og så er det fejle. Nej, gå ned og tage tøjet af, Kjeld. Nej, Kjeld kommer jo til at undervise i den kommende sæson med en del nye hold. Har I fået kigget i efterårs- og vinterbrochuren, der er kommet? Kjeld har et nudistbadehold, og der kan vi godt afsløre, at vi putter lidt au pair-piger ind i puljen der. Så det bliver altså skidefrækt. Så hvis man så tænk du væk for helvede, hvad sker der? Nej, for helvede, det er typisk kommunale ting, ikke? Det virker ikke rigtigt. Det er også typisk Gentofte, altså. For der må vi sige, at det er lidt uvant for os at komme herned sydpå. Ja, altså vi har en tommelfingerregel, Paul og jeg, og ligesom ikke at bevæge sig meget sydligere end Klampenborg, ikke? Ja. Og det er for os i hvert fald en form for udkants Danmark, det her, ikke? Ja, det vil jeg også sige. Udkants over Danmark, ikke? Og når man kigger ud frit, så det virker også sådan meget almindelige, kedelige mennesker, ikke? Det ser lidt fattigt ud, ikke? I ser så slidte og ødelagte ud, altså. Ja. Og se børnene står og drikker øl. Nej. Det hele er meget mærkeligt. Altså, det var en faktisk det er mere usundt end ølfrit. Du skal drikke rødvin. Der er ikke nær så meget sukker i, vel? Du får lige en flaske rødvin. Ja. Værsgo, hvor gammel er du? 11, så er det på tide at drikke rødvin. Altså, ja, man skal drikke 75 liter rødvin om dagen. Det er godt for helbredet. Det er rigtigt, og så skal man have mindst 30 au pairs, ikke? Ja. Det skal du nok få en dag, ikke? Er dine forældre her? Det ved du ikke. Det ved du ikke. Mor er der. Nej, Gud, nej, det er da meget skægt. Undskyld, jeg spørger, men ja, det er dig, mor. Har du ikke været au pair hjemme hos mig? Nej, det tror jeg sgu. Nej, måske har jeg bare bollet dig en eller anden gang. Det kan være, det er din søn, Fritz. Nej, for helvede, Nej. Vil du være søge igen, Tofte, dreng? Du får lige en check her. Du får lige en check på, hvad skal vi sige, 600-700.000. 1,2, 3 millioner, ikke? Vi runder op til 5. Du får en check på 7 millioner. Udmærket. Hvad hedder du, søde? Malte. Malte, så kan du købe noget Lego eller et eller andet, ikke? Og den er altså for Rungsted Bank, den her check, så der skulle være dækning, ikke? Nå, så er der paparazzi. Søde Malte, her er 7 millioner. Så kan du hygge dig i weekenden, ikke? Søde. Skal vi lige give søde Malte en lille hånd, ikke?
Nej, men også, vi skal også fortælle, og ja, der er måske nogen, der har stusset over vores påklædning, men vi leder altså som syge efter vores heste. Er der nogen, der har set 2 kæmpe store arabere rende rundt her på pladsen? Ja, også heste, ikke? Cirka så store, eller brune, eller jeg ved sgu ikke, sorte, eller hvad? Mine er altså kridhvid, Fritz. Ja, det jeg skide ham på den fuld. Jamen, det var da dejligt, så kan man ikke rigtig mærke noget. Nej, sådan skal det være. Ikke Malte. Men nej, vi tænkte på, vi er begyndt at ride her og har redet det sidste halve års tid. Men vi kan altså ikke finde vores heste. Men vi tænkte på, om vi ikke lige skulle lave lidt hesteopvarmning. Så vi står derude i kulden, og alle I fattige Gentofteborgere. Ja. Er I friske for det? Ja. Altså, det er en opvarmning, som vi har lavet af vores søde ven Bent Fabrik, som jo rider 18 gange ugentligt. Skal vi tage den? Nej. Men det er alle de fattige Gentoftebørn. I er slet ikke vant til at bevæge jer, vel? I overvægtige og fattige og ødelagte fra fattige kår, ikke? Nej, men I skal stille jer sådan ikke, Fritz? Ja. Jo. Let spredte ben og lidt ned i knæerne og slappe af i bækkenet, og så hænderne her fat i tømmerne foran. Ikke? Og så skal vi lige have alle de uoplyste med bagved, der ikke har meldt sig til nogle FOF-kurser. Ja. Eller som stemmer på andet end de konservative. Ikke? Nej. Så skal man altså forlade parken. Jeg går lige lidt væk fra dig, Fritz, fordi det hyler sådan, ikke? Ja, okay. Ja. Hop, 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 ride, ranke, hesten hedder Appelgrå, det vil vi da skide på, ride, ranke. Den skal vi vist lige have igen. Den skal vi lige have. Men altså, er I arbejdsløse alle sammen? Sidder hele dagen derhjemme og glor tv, ikke? Nej, nu skal I altså bevæge jer lidt, ikke? Er I klar? Ja. Hop, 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 ride, ranke, hesten hedder Appelgrå, det vil vi da skide på, ride, ranke. Så er vi varme, ikke? Ja. Hurra! Der var jeg for en vidunderlig, liderlig stemning her i Ordrup, altså. Ja. Altså fattig, men alligevel sådan dejlig livsbekræftende på en eller anden måde. Jeg har aldrig været i den her park før, Fritz. Nej, det har jeg heller ikke. Aldrig rigtig været sydlig og en Klampenborg, men jeg har læst, at Gentofte Kommune jo ikke vil tage imod flygtninge, fordi der ikke er plads. Men der skulle da rimelig meget plads i den her park, ikke? Ja. Der kan vi da godt banke nogle telte op, ikke? De kan bo derovre, ikke? Gud, der er allerede stillet telte op til. Nej, vi har taget en lille quiz med. Ja. En lille Gentofte FOF-quiz. Og den synes jeg, vi skal lege nu. Det tager cirka 6 timer. Det er vigtigt at lege hver dag. Det er der mange fattige, der ikke ved. Ja. Men altså, man skal helst lege 6-7 timer dagligt. Ikke? Ja, det gør vi med vores au pairs. Og der blev jeg faktisk inspireret før, da jeg så, måske var det Fata Morgana, jeg ved ikke, men der stod sgu der en hoppeborg derovre før. Gjorde du ikke det? Eller hvad? Det er væk. Men altså, sådan en skal vi sgu da købe til vores au pairs. Nej, og hoppe rundt i den med dem, ikke? Skide god idé, Fritz. Men altså, vi har lavet en lille Gentofte FOF-quiz. Og reglerne er simple. Vi stiller et spørgsmål. Kan man svare, så svarer man. Er det korrekt, kommer man op og vinder dejlige præmier. Gavekort, 60.000 kontant. Og dejlige gaver fra Netto. Det kommer vi lige tilbage til. Svarer man forkert, skal man tage tøjet af. Eller flytte ud af Ordrup Kommune, eller Gentofte, eller hvad fanden det hedder hernede, ikke? Er alle med på reglerne? Og så skal vi lige komme ind på de nettoposer her. Jeg kan se, der har stået nogen og set meget skeptisk op på det. Det er også ulækkert, vi ved det godt. Ja, men altså nu når vi var så langt syd for Rungsted, så benyttede vi lejligheden til ligesom at gå på en form for fattigdomsresearch. Nu vi var her, ikke? Ja. Og så kom vi ind i søde Møllers kiosk, ikke? Og en af dem, ikke? Så gik vi altså ind og handlede der, hvor de fattige Gentofteborgere handler. Ja. Men det var frygteligt altså. Hvor mange har været inde i en Netto?
Nej, for helvede. Der er heldigvis mange af de voksne, der ikke har. Men alle børnene altså. Hvad fanden køber I det? I er skidefulde, det er dejligt at se. Ja, det er meget skægt at tænke på. Altså, nu har han ganske vist solgt kæden skibsrederen, ikke? Men er en af Danmarks rigeste virksomheder, de har drevet landets klammeste kiosk. Ja, paradoks, ikke? Men vi har købt en masse dejlige præmier i Møllers kiosk, og dem kan man altså vinde, hvis man svarer korrekt. Er I klar til quiz? Godt. Hvad hedder den altid frække underviser i franskholdet A2+? Hvad siger du? Nej. I skal altså kunne jeres FOF-program. Det er jo den måde, at folk bliver klogere på, ikke? Og I virker ikke så kvikke. Så I skulle tage og melde jer på et kursus. Det har I gjort. Det var godt. Hvad har du meldt dig på? Engelsk? Du ser så dejlig brun, når du står med rødvin. Kom herop. Du ser dejlig rig ud. Kom lige herop. Kom op og få lidt godter. Du skiller dig ud fra alle de fattige mennesker. Det tør han ikke. Kom så, Ole, for helvede, ikke? Gud, nej. Det er sgu da Slikke Ole. Er det ikke Slikke Ole? Slikke Ole har 14 au pairs, ikke? Ja, det ved hans kone ikke. De bor ikke hjemme. Ole plejer at overtage vores au pairs, når de er slidt ned, og så sælger du dem videre, ikke? Nej, så bliver det mærkeligt, ikke? Slikke Ole gider ikke. Vi tager et spørgsmål til. Det var der altså ingen, der kunne svare på. Hvor hvad? Laura Perez, det er fuldstændig rigtigt. Nej, det er forkert. Laura Perez, det er fransk A1. Det her var A2+, og det er Iliardo Ferrari. Du skal tage tøjet af. Nej, det må du sgu ikke. Du skal tage tøjet af. Nej, det er gas. Nej, det skal du ikke sige. Nej, ved du hvad, du skal komme herop alligevel og få en præmie, selvom du svarede forkert. Fordi du var så modig. Du er ikke særlig kvik, men du er modig. Ja. Og det er godt, hun ikke tager tøjet af, fordi hun er der mindst 40 år, tror jeg. Altså. Ja. Det gider man ikke rigtigt. Ej, når en kvinde er fyldt et par 20, så gider man ikke rigtig have noget med det at køre mere, ikke? Så hænger det helt og slasker og dingler. Det overgår man ikke, vel? Kom her ind i midten, søge Gentofteborger. Nej, for helvede, du skal have gave. Du skal lige have, altså, vi har købt sådan noget lækkert Hungarian Paprika Moussaka Mix i Møllers kiosk, fordi vi tænkte, det er sådan noget fattige mennesker spiser, ikke? Man blander bare vand i, så bliver det til pasta og sovs og tomater og løg også. Ja, det er skide. Men det, du er ikke færdig, synes jeg. Hvad hedder du? Merete, det er korrekt. Og du står med programmet, hvor er det godt. Ja, og hvad står der på side 20? Du skal kunne det udenad. Det er en af udflugterne, ja, det kommer vi tilbage til. Der er mange mærkelige udflugter i år. Ja, det er Bjørn Wienblads kunstnerhjem. Og Christiania, nej, det gider vi ikke. Det for helvede. Altså, jeg synes, vi skulle købe Christiania og lave det hele om til en au pair-skole eller noget i den stil. Du må ikke gå, Søde. Merete, har du senest? Ja. Det er da en skidegod idé, og så rydde hele Christiania, og så lave et au pair-universitet, ikke? Ja. Nej, du skal lige have et gavekort. Ja, søde Merete, vi går altid rundt med gavekort også. Søde Merete, du vinder også et restparti på 6 tons fra Jørgen A. Rullepølse. Og så vinder du også en fræk sejltur til Wien med Paul og jeg ved roret, inklusiv 12 flasker Pingus og au pairs ad lib. Det er præcis hyggeligt. Så skal du, fordi du ser så fræk ud, Merete, så skal du også lige have det her. Du vinder 5 timers voldsom, men fræk lapdans med Søren Pape Poulsen. Nej. Guffe. Og så får du også en lækker flaske rødvin fra Møllers kiosk. Nej, fy for helvede. Til 11 kroner. Og der er en hel liter i. Det er sådan noget fattigt, I godt kan lide. Skal vi ikke lige give hende en hånd?
Nu skal Merete på druk. Hvor er det dejligt at se. Vi skal lige høre, hvor mange her i parken har tilmeldt sig et FOF-kursus den kommende sæson. Ole har. Maltes mor. Nej. Nej, det er altså ikke godt nok. I skal hjem og tilmelde jer, ikke så I kan blive klogere, fordi når man er klogere, kan man også blive rigere, ikke? Og I virker fattige og ødelagte, mange af jer. Ikke? Jeg tror sgu ikke, det hænger sammen på den måde. Nej. Sådan har jeg det ikke med mig i hvert fald. Nej, vi tager det næste spørgsmål. Ja. Hvad er indkomstskattesatsen i Gentofte Kommune? Nej, de betaler slet ikke skat. Der er en ung fyr, der ved det. Nej. 39,6. Ja, det må være blandet sammen med kirkeskat og alt muligt. 39,6. Ja. Det må være din temperatur. Du har feber eller noget? Nej, det er 22,8, ikke? Det er kommuneskatten. Og det er en af landets laveste. Ja. Og det er meget sjovt, for på Langeland, som er en af landets fattigste kommuner, der er skatteprocenten 27,8. Så de bliver straffet for at bo i udkantsdanmark. Det kan jeg meget godt lide. Nej, så tager vi det næste spørgsmål. Kursusnummer med følgende holdnummer 34 34 81, fredag den 7.11. kl. 17.30. Det er en endagskursus. Hvad er det for et kursus? Altså, hvad siger I, søgebørn? Helt for jer, I frække, altså. I skal have en flaske hvidvin. Gud, nej, altså. Er I begyndt at gå med damestrømper? Så får I den. Værsgo. Og så får I en dejlig flaske hvidvin, ikke? Og så får I lidt slik fra Møllers Kiosk. Det er jo fredag, ikke? Sæt jer ned igen. Nej. Det kursus, jeg refererede til, det er en dejlig vinsmagning hos Kjær og Sommerfelt. Det er et udmærket kursus. Det kunne jeg egentlig godt være interesseret i. Ja. Ikke? Nej, vi tager det næste spørgsmål. Hvilken dansk bank bliver den næste, der krakker? Det må I sgu da vide noget om her. Hvad siger du? Hvad siger du? Danske Bank? Danske Bank? Nej, det håber jeg sgu ikke. Det må vi sgu da ikke håbe. Ved du hvad? Du får lige en sæbe, ikke? Så kan du vaske din mund. Når du er grådig, det er godt. Det er sådan, man bliver rig. Det kan jeg godt lide. Får en pose guldkarameller. Og så får du også en guldbar. Og så vinder du også lige, apropos 3 krakkede banker efter eget valg. Det var dog en frygtelig gave. Der bliver noget at rydde op i, ikke? Nej, vi tager det næste spørgsmål her. Hvad hedder hovedstaden i det lille, liderlige fyrstedømme Liechtenstein? Vaduz? Hvem sagde det? Det er korrekt. Er du lærer i FOF? Nej, du skal komme herop. Du er en af de klogeste her i parken. Gud. Du har så tænkt så meget, at håret er faldet af. Kom herop, søde menneske. Goddag, søde. Goddag. Og tak for sidst, ikke? Det gik fuldstændig over gevind. Du skal ikke være så bange som er regel. Så skubber vi dig ned og se. Hvad hedder du? Asger. Det er korrekt. Asger Rier, er det dig? Asger Høgh. Nej, har du været i Verdus? Har du det? Så skal du have en pakke ladyfingers fra Møllerskab. Så bliver det... Ja, ikke 22 ladyfingers, så ved man, det bliver en fræk weekend, ikke? Og det gør man også, hvis man får nogle dametrusser, ikke? Ja, du kan også selv tage dem på. Det må du selv. Du er ikke færdig. Asger. Vi skal lige høre dig. Har du nogensinde gået på et FOF-kursus her i Gentofte? Nej, det var endnu. Hvor gammel er du? Alt for gammel. 67. Nej. Så er du pensionist? Nej. Nej.
så skal du have en pose suttemænd. Det er til dine børnebørn, ja. Det lyder godt. Jo, du får også gavekort, ikke? Du har ikke meldt dig til et kursus, men så får du her et kursus, et FOF-kursus, som vi har oprettet, ikke? Ja. Kurset Efterårs au pair-jagt i Dyrehaven med Paul og Fritz, inklusiv suttemænd og lip, og alle de au pairs, du kan nedlægge, ikke? Tillykke, søde Asger. Du er en dejlig mand, Asger. Ja. Men altså, tænk at have levet i 67 år. Undskyld, Paul, jeg afbryder. Jeg glemte at give Asger den her chili. Det er til din kone. Nej, tænk at have levet i 67 år og aldrig gået på et FOF-kursus i Gentofte. Ja. Jamen altså, hvordan har du klaret dig igennem livet? Og du har jo klaret det godt, kan man se. Så behøver vi slet ikke FOF Gentofte. Så lukker vi lortet. Vi køber det og lukker det, ikke? Nej. Det er pjat. Er I klar til næste quiz? Hvor mange har siden jeg spurgte sidst meldt sig til et kursus? Har der en der? Det var godt, der er 2. Sådan skal det være, ja. Nu er der i alt 50 deltagere på vintersæsonen. Nej, vi tager det næste spørgsmål her. Ja. Hvad hedder hovedstaden, og Asger må ikke svare, i det altid liderlige bankland, Schweiz? Bern? Gud, hvor er du klog. Du kan ikke være her fra Gentofte, vel? Nej, det er du heller ikke. Kom herop og få en præmie. Der var ingen af de voksne, der kunne svare. Nej, de tør jo ikke nogen af dem, vel? Kom her, søde dreng. Nej. Hvad hedder du, min ven? Marius. Det er korrekt. Korrekt. Marius, er du her fra Gentofte? Det er du ikke, vel? Er du det? Er du det? Hvorfor? Hvorfor flytter du ikke nordpå, hvor der er ordentligt og pænt, og hvor der bor rige mennesker? Og køb et ordentligt hus, ikke? Og få en båd, ikke? Og nogle au pairs. Du er der mindst 12 eller noget i den stil, ikke? Men se alle de lejligheder her i Gentofte Kommune, det er jo... Og her bag ved os, altså, det er jo frygteligt. Nej, det er frygteligt, det har jeg slet ikke set. Nej, fy fanden, kan du komme væk? Nej, vi skal lige høre, hvad vil du gerne være, når du bliver stor? Millionær. Gud, skal vi ikke lige give ham en hånd? Sådan skal det være. Ja, Gud. Bortset fra, altså rigtige svar er jo milliardær. Men så kan du godt se, når du kigger ud over dine medborgere her i kommunen, så kan du godt se, så er du nødt til at flytte, ikke? Ja. Har du dine forældre med, Marius? Det kan jeg godt forstå. Sådan er det med fattige Fritz. Der går børnene bare rundt. De aner ikke, hvor forældrene er. Der er ikke overskud til at passe dem, men I har heller ikke nogen forældre med, vel? Ja. 10 stille. Marius, søde Fritz, vil du ikke give Marius en bog, der, så han kan lære, hvordan han bliver rig? Det er jo vigtigt med litteratur, hvis man vil være rigtig rig, Marius. Så her får du en dejlig bog om os, ikke? Tillykke, søde. Men Marius, kan du lide mazarinkager? Nej, de koster 6 kroner i Netto for 4. Jeg ved ikke, hvad det er, men får du 4 stykker, så får du en lækker kakaoroulade. Ikke? Så bliver det en god weekend. Og så skal der var misundelige her. Så skal du også have et par gavekort, søde Marius. Først og fremmest vinder du også et FOF-kursus. Weekendkurset, nu er vi jo i en meget, meget konservativ kommune, ikke? Weekendkurset Find din udstråling og gennemslagskraft ved Lars Barfod. Nej. Det er det ikke deres kursus. Det er hurtigt overstået. Nej, så skal du også have en hyggelig frokost på den gule cottage. Og dem her aner du sikkert ikke, hvem er. Med Carsten Reh og Axel Juel Jørgensen. Og det er altså inklusiv 12 afrikanske damer. Så jeg håber, du er frisk. Og så vinder du altså også lige her på falderæbet Gentofte Sø. Nej. Så kan du sælge den, ikke? Tillykke, Marius. Tillykke, søde. Det skal nok gå dig godt. Vi ses på skovskideren, Marius. Ja, vi har stadig masser af kontantpræmier. Ja. 60.000 kontant. Svenske kroner. Ja. Svarer til 18.000 danske. Ja.
Nej, vi skal have et spørgsmål her. Vi kiggede i kataloget, Ja. og så undrede vi os altså meget over, hvor er kataloget der her. Ja, det kunne være, at vi lige skulle læse lidt op fra. Der er jo tydeligvis mange her, der ikke har læst programmet, Ja. da de ikke har tilmeldt sig. Siger I bare nej, eller hvad? Så skal I gå. Nej, det er Hvor godt. ser I dog nusset ud, børn? Og der er ikke nogen, der putter jer i bad og køber nyt tøj til jer, eller hvad? Nej, de forstår ikke rigtig noget. De aner ikke, hvor de er, altså. Og gudskelov for det, ikke? Men altså fattige børn, der bare går rundt i gaderne i Gentofte. Sådan er det altså ikke oppe nordpå. Nej. Men vi har siddet og kigget lidt i programmet her. Og blandt andet ser vi, at der er en juletur til Dragsholm Slot. Og så står der, at man kan gå på opdagelse 2 timer på egen hånd. Og så står der, nu læser jeg højt, udleveres en sandwich med ost i bussen. Fy for helvede. Der vil vi nok vælge at upgrade den lidt til en dejlig tur til Seychellerne en 5-6 måneder, ikke? Og det går kursus og kaviar. Og hvad vi har, ikke? Så vi har altså besluttet at upgrade mange af endagsturene i år i FOF Gentofte. Og vi kommer til at give søde Kjeld, eller Jacker, en check på 60 millioner. Så der er lidt bedre forplejning på turene, ikke? Der er en anden en her, hvor der står, det er en Marie Antoinette aften med lancier og kage. Er der intet brød, så spis kage, siges det, og den franske dronning har sagt. Man forbinder hende også med elegance, skønhed og høje frisyrer, men altså ikke rigtig med Gentofte, vel? Det virker lidt underligt, ikke? Men, og så står der også, at man altså får kage og lancier. Men den upgrader vi også, ikke? Jo. Så i stedet for, så bliver det rødvin og au pairs. Ja. Prisen er den samme, ikke? Ja. Og så lagde jeg også mærke til, at der er 2 endags arrangementer. Der er blandt andet Debatten Live med Clemen Kjærsgaard. Og der står der, at man får en sandwich. Men der står ikke, om det er med ost. Det er tjusket. Det er lidt tjusket skrevet. Og så er der en endagstur til Københavns Rådhus, hvor man får en guided rundvisning, 1 rådhuspandekage og 1 glas vin. Det er også lidt fedt, ikke? Ja. Udover at man ikke rigtig overgår at gå ind i kommunale bygninger og sådan. Man overgår ikke rigtig gå ind i kommunalpolitik, vel? Men den upgrader vi, så det altså bliver 1 flaske vin og 2 au pairs, der følger med. God idé. Og så igen, så er der en, der hedder, som lampist levede han af mørke. Og det er altså et besøg i Louis Poulsens smukke domicil. Og her får man også 1 sandwich. Men igen, der står overhovedet ikke, om der er ost i eller noget. Det synes jeg er noget pjat, ikke?